Og jeg optager. Kikojo og Matic, anden game. Kikojo som Terran igen, Matic som Protoss. Denne gang på Cooler's Ravine. Sidst var det Lost Temple, hvor at Matic altså vandt over Kikojo med et... Men her, der var større end hans. Det var en kombination af, at Kikojo måske ikke havde nok tech, og at han ikke havde nok units, simpelthen. Det bliver spændende at se, om Kikojo kan komme tilbage i kampen. Han skal altså vinde to kampe, hvor Matic han kun skal vinde en for at komme videre i DSC nummer 3 turnering. Som altså for enden af den lange vej, hvor man skal vinde en masse kampe. Så er der altså et par præmier til første, anden og tredje præmien. Til første, anden og tredje pladsen hedder det selvfølgelig. Hvor de altså kan vinde blandt andet StarCraft 2-spillet til første og anden pladsen, og nogle skins til laptops og et par film, man kan streame live. Så hvis der er en film, du vil se, så kan du bare hoppe ind på nettet på den der hjemmeside og se dem, hvis du altså vinder. Eller hvis du har dankortet fremme og klar. Coolest Ravine, som ikke er en af mine yndlingsbaner på grund af alle de der rocks, der er lige igennem. Hele kortet. Der er sten over det hele på det her kort. Midten undtaget selvfølgelig. Men det er altså virkelig rigtig mange sten der er på kortet, og det irriterer mig rigtig meget, at man bare kan gå direkte igennem basen, fordi jeg kan godt lide at lige komme forbi midten først. Eller rettere, at min modstander skal det. Det er meget fint lige at kunne banke igennem et par celler til at hoppe ind i hans base, men ja. Lost Temple, det er mere en favorit i min øjne. Her ser vi, at Matic altså hurtigt finder Kikojo, som ligger herovre i højre hjørne, højre bundhjørne, og Matic kommer selv fra venstre bundhjørne. Og så lige om Kikojo han kører det der Assimilator først, eller rettere, at Matic han kører Assimilator først, det gør han ikke, at han får sit gateway ud først ved 12, tror jeg det var. Måske 12, supply. Matic her placerer en pylon meget snedigt, meget ledet, lige ved Kikojo's barracks her, eller retter lige ved, hvor at hans tech lab eller supply depot, eller nej, supply depot, tech lab eller reactor vil kunne stå, den vil lige placeret her, så han bliver altså nødt til at flyve sin barracks lidt væk, og det ødelægger fuldstændig hans wall ind her. Alt imens så Kikojo han angriber den her SCV, og han får faktisk nakket den her SCV, som altså stopper med at bygge. Der er en SUV her, der er på vej hen for at nakke den her probe, og får altså proben, men det er altså noget, der tager både ressourcer og tid. Der døde en SUV, der døde en probe, men barracksen her, den er altså forsinket, og han kan ikke bygge sit tech lab, han kan ikke bygge sit, han kan ikke bygge en reaktor, han bliver nødt til at bygge en marina, og så simpelthen skyde den her i stykker, eller flyve den væk, eller et eller andet. Det er ret uheldigt, det der. Det er rimelig uheldigt. Men altså, utrolig snedigt for Matic. Det er en af grundene til, at det der med at scoute, det handler simpelthen ikke... Det er simpelthen så vigtigt, og det handler ikke kun om at vide, hvad din modstander laver. Det handler også om at forhindre ham i at gøre det, han egentlig gerne vil. I kan se her, han bliver nødt til at flyve det væk, hans barracks her. Og han er faktisk oppe på 100 gas, før at han får den her... Eller næsten 100 gas, før han får det her tech lab op at køre. Og den her pylon, den giver jo samtidig en masse information til Matic, som altså har brugt 100 minerals på det og mistet sin probe, så 150 minerals på at få den her pylon ind i basen, men forhindrede altså en masse fra han kommer altså ind med sin celler her. Her skal Kikojo altså til at micro. Han micro overhovedet ikke sin unit her. Han taber først den marine, og nu mister han sikkert også den her SCV, hvis Matic han altså vælger at gå imod SCV'en og ikke bare står på bygningen. Han kan selvfølgelig bare stå på bygningen, men hvis han nakkede SCV'en, så ville den overhovedet ikke blive bygget. Og der kommer altså flere celler til her. Det er altså 2-gated her. Et lidt senere 2-gate med en Tabernacles core imellem. Og de her to celler går ind og vil uden tvivl gøre meget kort arbejde af de her SCV's. Der er godt nok en Marauder på vej, men uden Concussive Shells, så kan de her cellers altså nemt hale op på dem og gøre utrolig meget skade. Der faldt den Marauder til Matics
Sellert her, og SCV'erne bliver altså nødt til at flygte tilbage, fordi at de kan altså indse, at det er utrolig svært for SCV at nakke Sellert, især når at SCV sikkert er i stort overtal. Sådan er det med alle workers, og vi ser nok et good game lige om lidt. Der var det good game, en grædende smiley, det kan jeg godt forstå, det var ærgerligt. Men sådan går det, når at man bliver offer for sådan et lidt dumsk trick her. Meget snedigt, meget godt, jeg kan rigtig godt lide det der med at smide en pylon ind, bare fordi at så blokker den jo det hele. Han kan ikke få Marauders ud før meget senere, og Marauders det er altså Sellerts bane mand, så rigtig snedigt. Godt spil, kort, ensidigt, men meget spændende spil. Især for dem, der spiller Rotor, som lige kunne lære et lille trick der.